skal her. Hallo, jeg skal ikke længere. Hallo, jeg skal... Stop nu. Hold nu dit store kanonslag, jeg skal her. Tak, det var da på tide. Hvor meget skylder jeg så? Taxameter kører der. Undskyld, hvor meget? Taxameter kører der. Var der så ikke en idé at stoppe det, hva'? Jeg er jo stået af, ikke? Nej. Taxameter kører der, til du siger tak for turen. Nå, tak for turen. Nej, du siger tak for turen. Tak for turen. Nej, du siger tak for turen på kinesisk. På kinesisk? Det kan jeg jo ikke, mand. Taxameter kører der. Hør nu lige her, kammerat. Jeg har haft en lang dag, jeg er lidt træt, ikke? Ved du hvad, hvis det taxameter, det ikke stopper lige nu, så massakrerer jeg din for en kineser. Unormalt store krop. Er du med? Taxameter, stop. Tak. Hvor meget skylder jeg så? Vil du betale check? Check. Ja, Shanghai check. Shanghai check. Ja, ved du hvad, du kan få $20 her, så kan du købe dig et gebis, der passer, ikke? Dollargrin. Ja, dollargrin. Ja. Dollargrin. Hej. Shanghai.